Anders, vil du ikke sige, at det der lyder dyr? Det lyder som en lidelig bitch. Må jeg sige noget? Det var faktisk ikke mig. Jeg vil ikke døve. Nu er Benjamin. Han lyder virkelig som en lidelig bitch. Må jeg lige sige noget? Mhm. Okay. Okay, hvem vil se mig? Hvem vil se os kæmpe? Nej, vi kæmper sgu ikke nu. Først når en af dem kommer ind. Ind på hvad? En af jer to, så kæmper vi mod hinanden. Du skal ikke disse mit æg og bacon. Du skal fucking ikke disse mit æg og bacon. Er du med på det? Nej! Oh my god! Det er Hallo, kom nu. Giv mig det. Ja, okay. Det er fordi, jeg fucking meget læg. Nå, din boks er jo desværre ikke gået i stykker. Ja, giv mig det hele. Og de mad. Og så her. Okay, er du klar? Er du med på? Skriv OK, hvis du er med på det. Okay. Det skrev. Chatten. Johnson, så join dem prison. Eller bare give follow. Hvor sagde du skal fucking ikke nakke mig. Au! Kommer I igen? Join nu den server. Vent lige, er du med på, at vi skal optage igen? Jeg optager lige nu, men jeg kan ikke få det på YouTube, så jeg er ligeglad. Det var optage nu. Klar? Nej, ikke optage. 3, 2, 1. Hej, så YouTube! Velkommen tilbage.